Hvordan er det, det kunne blive til, Dr. Stals? Hvad skal vi brænde af i dag? Hvad med Risa? Jeg har faktisk det er en bedre idé, men den gemmer jeg til senere. Okay. Det kommer altid til spændende, ikke? Fordi jeg har lavet nylon. Hvor er skueslukkeren? Jeg synes ikke, jeg kan se nogen i år. Og der skal vi også have en heks. Thank you.